Okay, så vil du være med noget mere single? Let's play, jeg ved godt, jeg ikke har flere nogen lang tid, men jeg ikke har lige haft lyst til det og tid og sådan noget der. Men nu er vi tilbage. Men ja, jeg har optaget nok et par episoder på et eller andet tid. Nå ja, jeg fik lige ordnet en masse ting, før jeg opdagede. Blandt andet fandt de hjort, der stod der, det er så dumt. Og så satte det der hegn, og jeg ikke helt færdig, kan jeg se. Og der var et hegn. Der skal også han der. Hello. Fordi jeg vil der have nogle fucking dyr. Nå, hvad fanden kunne jeg? Jeg tror, det er mere end rigtig 20, men... Fælde der... I hold op, lad den komme til der. Jamen episoden kommer nok ud. Jeg laver nok en masse episoder på et eller andet tidspunkt, og så kommer det ud i løbet af den her uge. Så der er det. Nu synes jeg, at det er for nogle køer. Ja, udover at jeg mangler noget hvide.
Genau, scheint nicht. Drei. Yılın olayı çıkıyor. Vallahi gemi yakıyor. Sagen schon. Oh, dort ist du. Das nur finden wir jetzt über so jetzt weg genau finden wir den hier das wäre folgt uns gut jetzt glaube ich dann hier okay ja können Sie fragen fragen von Olsun ilişki çetecek böyle. Stüdyonu çok. Hey. Naja, komm, melde dich um sein Villas. Ja. Und gerne abonnieren. Bis gleich. Subscribe. Zurück. At the different Tindigan. Bis ich bei nächster Episode folgen muss. Hi hi.